Velkommen til Gurli Gris store skønne hus. Gurli og hendes familie elsker at tilbringe tid sammen i huset. Der er plads til masser af sjov i Gurli Gris store hus. Tag på eventyr med Gurli og mor Gris i deres store røde bil. Du kan finde alt, hvad du behøver i bagagerummet til den skønneste skovtur. I butikkerne og online nu.